Ja, du bor her på Friland. Hvad er der som er godt med at bo på Friland? Jamen det der er godt, det er, at man kan være sig selv her på et sted, hvor man bor i et fællesskab. Mm-hmm. Man kan bygge sådan nogenlunde, som man vil, og man kan være lidt alene. Man bor sådan lidt væk fra hinanden og alligevel sammen. Vi har god plads her, synes jeg. Det er også godt at være sammen med nogle mennesker, som man kan hjælpe hinanden med at bygge. Fordi at for de fleste her er det jo noget nyt også at bygge på den måde. Jeg synes, vi har et godt samarbejde på tværs af alle de der forskellige håndværk, hvad folk kan. Altså, man kan godt se, at cirkus måske er lidt mærkeligt, passer det ind i sådan et sted, men man kan også godt være der i økologisk cirkus at bo her, synes jeg. Yeah. Hvor man tænker over, hvordan man bor eller kører eller arbejder i det hele taget. Mm-hmm. Så det kan lade sig gøre. Ja, det kan sagtens. Det kan godt være svært. Det kan godt være svært at starte sådan et sted her, helt fra bare bund, hvor man starter med at skal lægge strøm og vand og alting ind fra helt, altså, og så også arbejde. Det kan godt være svært. Og folk er villige til at stille op og hjælpe hinanden. Det synes jeg. Ja, og vi kan jo gøre det både ved at lønne folk eller ved at hjælpe hinanden. Altså, den balance, synes jeg, fungerer fint her. Så bliver det effektivt. Ja, så det bliver effektivt, og uden at det koster en masse penge, man skal ud og dyre maskiner og sådan noget. Ja. Mange gange, så kan man jo klare det med. Altså, vi har også mange maskiner her, men det er også billigere for os at lave tingene selv, og købe en grænnegraver, altså en maskine, som kan noget, som vi kan være fælles om i lang tid. Ja. Det synes jeg også er godt. Men hvordan er det så med, hvordan man skal bygge? Er det nogle regler for det, eller er det meget frit? Ja, der er selvfølgelig nogle grundregler med isolering, eller hvor godt huset skal være, brandgodkendelse, alt sådan noget der. Men vi har jo alternative løsninger på det meste her på Friland. Altså lige fra at bygge til at rense vores vand jo. Og nogle af tingene har vi sådan forsøgsordninger med kommunen, og andre ting, der gør vi bare, så lærer vi af, at vi måske gør noget forkert, eller finder ud af, at der er bedre løsninger på det. Men vi holder selvfølgelig til nogle regler. Og der er også andre regler, byggeregler, som med hvor meget vi må bygge per kvadratmeter på en grund og sådan nogle ting. Dem skal man også overholde. Men vi har jo også nogle interne regler, som vi følger. For eksempel det der med, at vi skal være gældfri og også bygge billigt. Vi har jo meget ideen om at holde prisen ned på et hus. Det er vigtigt for os. Fordi at vi kender jo den her problematik fra andre steder, vi har boet, hvor det er dyrt at bo og dyrt at bygge, og så sidder man meget låst fast. Her kunne man godt holde prisen ned, og så vil vi godt ikke få så mange penge ud af huset, når vi engang vil sælge det, hvis vi vil sælge det. Men man skal selvfølgelig tro på det her, og her vil jeg bo længe, fordi her bor jeg billigt. Ja. Hvor jeg begrænser mine udgifter til varme og så videre. Og tænke helhedsløsninger. Det kan godt være svært nogle gange, og nogle gange må man gå på kompromis. Ja. Men jeg tror, vi kommer til at lave et hus her, som kan virke i mange år. Jeg tror ikke, jeg har boet nogen steder, hvor jeg kommer til at bo så godt og billigt. Hvorfor valgte du Friland i stedet for et andet sted? Det var egentlig Friland, der valgte mig. Eller de spurgte, om vi ville købe en grund. Vi boede et sted, hvor vi boede dyrt, et stort sted inde ved Aarhus, der kostede os mange penge, og vi gerne skrue ned for vores arbejde lidt. Jeg er også ved at være den alder, hvor jeg synes, hvis jeg skal nå at bygge selv, så skal det være nu, inden jeg bliver pensionist. Yeah. Og jeg kunne ikke blive det andet sted som pensionist, uden at jeg skulle betale af på penge mange år. Så hvis jeg skulle nå at slappe af, også inden jeg blev for gammel til det, så skulle det være nu. Yeah. Så det var ligesom min beslutning. Og hvis man er ung, så hvad skal man overveje, når man kommer til sådan her? Ja, så skal man vide, at det tager lang tid at bygge. Ja. Man skal have tålmodighed med at bygge.
de folk er jo selvstændige her, så de kender godt det at arbejde på forskellige tidspunkter og sådan noget, og så bygge på andre tidspunkter. Men alligevel, unge mennesker er det også nogle gange nemmere at gå ind i noget, og sådan at være fleksibel, og så få nogen til at hjælpe sig med at bygge. Det kan man også. Det bliver næste fase, vi bygger ud. Der kommer der nok noget hjælp på nogle byggeri, hvor vi laver nogle lidt mere rækkehusagtige noget, men stadigvæk med samme byggemåde. Ja. Så man kan nå at komme et skridt ret hurtigt, eller man kommer et skridt lidt hurtigt. Ja. Så der kommer nogle præinstallationer, som er man laver et grundhus, ligesom, så kan man selv putte ind i huset, hvad man gerne vil have. Og det er meget smart. Ja. For der er mange unge mennesker, som har lidt travlt, og måske har en indtægt, som de vil fylde og tid. Ja.